Er det? Ja. Jeg er meget bekymret for din helbredstilstand. Jeg kan læse, at du lider af hjertesvigt, og jeg har fået at vide, at du tager ikke din vanddrivende medicin. Jeg kan høre, at du er respiratorisk påvirket, og jeg er meget bekymret. Og derfor bliver jeg nødt til at orientere din læge om din tilstand. Men du også, at jeg har det svært med varme temperatur, og at der er for varmt i lejligheden, selvom de påstår, at der er skudt helt ned, og at jeg er svært ved at klare varmen. Jeg kan sagtens forstå, at der kan være varmt her, og nu er der også blevet åbnet for døren herhenne. Ja. Men jeg kigger ind i og siger, at vi har et hjerte, vi skal passe på, vi har nogle lunger, vi skal passe på, og derfor har jeg brug for at orientere din læge om din tilstand, for jeg er bekymret. Og at du ikke har mit samtykke, og du kommer fra et naboplejecenter, og jeg kender dig ikke, og du har udelukket ud for journaloplysninger. Jeg er blevet kontaktet af lederen på Møllebro, om jeg vil komme og give mit sygeplejefaglige syn på det her. Og det er det, jeg har gjort nu. Jeg har kigget ind i din medicin, jeg har kigget ind i din sygdomshistorik, og ud for det kan jeg se, hvad det er. Jamen, når der er falske altså, så som hjertesvigt, du altså betalte dog. Hende med EPO jo. Altså det bliver jeg nødt til at holde mig udenfor med det EPO noget. Altså, det var dem, der demonstrerede mod Justitsministeriet og Københavns Byret. Ja, altså jeg kan forholde mig til, hvad din læge har ordineret af medicin, og hvad jeg kan se, der er af sygdomme. Og det er der, hvor jeg er bekymret, når det er, at du har så meget væske i kroppen. Jamen, jeg har ikke så meget væske i kroppen der. Jeg kan forstå, at personalet fortæller, at du har meget væske i dine ben, og at din vægt er tiltagende, og det er den været... Ja, det er fordi, at jeg ikke har kunnet få ordentlig mad. Altså, det har... Ja. Altså, masser af grøntsager og frugt. Grøntsager og frugt. Nu har jeg sådan lige prøvet at fortælle dig de her ting, så du fik det, ikke også? Og så har jeg noget lige at kan høre og så tænke over. Ja, det er rigtig fint. Godt. Men du ved, du har ikke mit samtykke til at kontakte min praktiserende læge. Det er rigtigt, ja. Men jeg er også nødt til at orientere lægen om en alvorlig tilstand, og det har jeg ligesom orienteringspligt til. Når jeg kan se, noget, der kan have men der er noget, der hedder tavshedspligt. Jeg har tavshedspligt. Jeg går ikke ud og fortæller om dig ude i byen, men det her, det er din læge. Jeg vil orientere om din tilstand, for jeg kan være bekymret for dit helbred og dit hjerte. Min læge er ikke her i byen. Nej, din læge er i Skøstrup. Ja, og det er sådan en anden by, og du kommer fra et andet plejecenter. Men derfor bliver vi nødt til at hjælpe dig, og jeg kan se, at du har brug for hjælp, og det vil jeg orientere din læge. Ja, jeg har brug for hjælp, og det er blandt andet for tjek gå. Ja, og det vil vi gerne hjælpe dig med. Men jeg har også brug for at komme udendørs. Det kan jeg også. Men de kommer fra Blå Kors, så det vil jeg nogle møbler i dag, og så kan jeg ikke så godt tage udendørs endnu. Nej, det kan jeg godt forstå, at der er nogle ting, der lige skal falde på plads. Ja. Men det, jeg kan forholde mig til, det er, at dit helbred, du har brug for noget hjælp. Jeg har brug for noget hjælp. Det har du. Og det har jeg, fordi at, sådan som at det, så vidt jeg kan forstå, så kører personalet på Møllebo ikke Møllebos liftvogne, så folk kan komme til de byer, de vil være i. Altså netop, jeg hører jo ikke til heroppe, jeg hører jo til i Sønderjylland. Så det er altså flere gange om ugen, at plejehjemmets personale skal fungere som handicaphjælper, og så kører bilen til Sønderjylland, altså men også til Jelling. Jeg ved slet ikke noget andet, end jeg ved, at du har sagt ja til at komme i en afklaringsbolig herinde, så man kan finde ud af, hvad for en type bolig, der er bedst egnet til dig. Og det, du sagt ja afklaringsbolig, nej, det er aflastning. Okay, så har jeg misforstået situationen i hvert fald. Jeg troede, det var en afklaringsbolig, du var i. Nej, du er ikke men en aflastning, det er sådan, du kan få hjælp i hvert fald. Og det er det, vi er her for at hjælpe dig. Og jeg vil gerne hjælpe dig. Og derfor er det, jeg gerne vil orientere lægen om din tilstand, hvad jeg kan se, så du kan få den rigtige hjælp. Men du ved godt, at du selvfølgelig er du uddannet som sygeplejerske, udsætter mig for retraumatisering af voldtægt. En hvad? Retraumatisering af de psykiske konsekvenser af voldtægt. Så der skal oprettes patientskasse. Lige dit navn. Jeg hedder Lotte. Lotte, og ja. Ja. Og nu går jeg op og lige taler med lederen, og så må vi jo komme ned og orientere dig om, hvad der så kommer til at ske. Så vi vender tilbage, ikke også? Lotte Andersen, eller hvad? Jeg skal nok vende tilbage til dig, ikke også? Ja, Elisabeth. Så her. Ja. Jeg skal nok komme tilbage, ikke også?